Velkommen til Vinskolen. I denne måned handler det om markarbejde, og det er selvfølgelig noget af det allervigtigste for at lave god vin. Det er, at man har godt og gedigent markarbejde. Vi starter i Bourgogne hos Xavier Chouet og hans La Taupe Bourgogne Rouge. For at starte med at sige, at de marker, hvor druerne kommer fra her, der er forholdsvis meget ler. Bourgogne handler jo meget om en balancegang mellem ler og kalk, og det har noget at sige i forhold til dræn. Så det lerede jord her, det holder jo rigtig meget på vandet, og det har rigtig meget at sige til, hvordan man så skal indrette sit markarbejde, efter at du har forholdsvis meget vand i jorden. Så selvfølgelig, kunstvanding er jo overhovedet ikke noget, man tænker over her, og det er jo heller ikke lovligt, så det er slet ikke det, man er ude i. Men man skal tænke over dræn, og man skal tænke over, hvordan man binder druerne op i forhold til at få effekt af vandet, uden at det bliver for meget. Derudover så er druerne 100% afstilket ved høst, og det betyder, at man faktisk kan tillade maskinhøst, fordi maskiner jo per definition afstilker 100%. Hvis Xavier han skulle bruge nogle stilke til at få lidt mere krop og fylde, så var han nødt til at håndhøste for ligesom at få lidt mere stilke med. Men det tillader altså maskinhøst, når han skal have 100% afstilkede druer i marken. Vinen er let, elegant, klassisk Bourgogne med dybde og kompleksitet, men lav tanninniveau og en frisk syre. Så server den gerne afkølet og til lettere lyst kød og salater. Fremragende vin. Vi går til det nordøstlige Spanien hos Nora, deres Albarino fra Rías Baixas. Og helt modsat, der har vi at gøre med et meget vådt område. Det regner utrolig meget i Rías Baixas. Og det er jo så heldigt, at der så ikke er særlig meget ler i jorden i Rías Baixas. Fordi hvis der var det, så vil rødderne simpelthen blive oversvømmet, og det vil ikke være særlig godt for vinen. Så granitholdig og sandholdig jord, der simpelthen gør, at alt det her regnvand, det kan dræne væk. Her der vælger man at håndhøste som under markarbejdet, og det betyder, at man kan lave en meget strengere selektion og allerede ude i marken fravælge druer, man ikke ønsker kommer med i cuveen. Vinen i sig selv har en lille druefedme, synes jeg, en lille cremethed, men stadig masser af syre, en lille blomstret note, som gør det fantastisk til bare at sidde nede på terrassen eller til lette forretter og salater. Vi slutter i Provence hos Henri Bonneau med hans Stef Rosé. Og når man skal lave rosé, så er det jo en lille smule anderledes, end hvis man skal lave rødvin, fordi man behøver ikke at akkumulere samme tanninniveau og farvestoffer, som man gerne vil have i sin rødvin. Så derfor er druerne her dyrket på nordvendte skråninger, som jo er sådan lidt atypisk, fordi det er der, man får mindst sol. Man vil jo gerne, på den nordlige halvkugle i hvert fald, have de her sydøstvendte skråninger, for at få så meget ud af solen i løbet af dagen. Men fordi det er til rosé, så tager man altså nordvendte skråninger, så man får en lidt langsommere modning, og ikke nødvendigvis får akkumuleret lige så meget sukker og tannin og farvestof. Så det er sådan, man gør det. Provence er selvfølgelig altid direkte pres, sådan så man bare tager druerne, og så presser man druerne og lader mosten flyde fra med det samme. Så der er altså ikke noget maceration i det her. Det er derfor, den får den sarte løgskalsfarve, som Provence Rosé er så kendt for. Igen, frisk vin. Fantastisk sommersalater, gerne med lidt, en lille smule af årstidens bær i. Det er super til det her. Og så selvfølgelig lyst kød og bare til at sidde nede i solen. Jeg håber, at I vil læse meget mere om markarbejde i månedens pensum, og så vil jeg bare sige skål og god fornøjelse.